Godmorgen til fredag på Folkemødet 2024. I dag har vi to spændende debatter i vores telt, Kæmpestranden J34. Vi har den første kl. 13.50, som handler om flugten fra velfærdsområdet. Er det virkelig sådan, at vi i fremtiden ikke kan rekruttere de gode sygeplejersker, pædagoger, psykologer osv.? Og i så fald, hvad skal vi gøre ved det? Her har vi glæde af at høre, hvad Mette Kirkegaard, vores ældreminister, Jakob Bundsgaard, der er borgmester i Aarhus, og ikke mindst Signe Ferk, der er formand for socialrådgiverne, og mange flere. Jeg håber, du har lyst til at komme ned og høre, hvad denne her debat kan ende ud i. Klokken 16, så har vi en spændende debat, der handler om, hvordan vi giver børn en god start på livet uden vold. Her vil ligestillingsminister Marie Bjerre komme, og Helle Østergaard, der er direktør for Maryfonden, og ikke mindst Lis Munk, der er formand for Jordemoderforeningen. Og de vil diskutere, hvordan er det, hvis vi samarbejder, kan give børn en god og værdig start på livet. Jeg håber, du har lyst til at komme ned og sige hej og deltage i debatterne.